Jeg vil gerne fortælle om motivation i patruljen. Det er rigtig vigtigt, at du motiverer dine andre patruljemedlemmer, når du har en patrulje. Hvis for eksempel vi er ude og gå en tur på en hike, og det regner, og alle folk de er trætte, og deres humør det er bare rigtig i bund, så gælder det om at få deres humør op, fordi at, så får de meget bedre oplevelse ud af deres patruljetur. Der findes to typer motivation. Der er både indre motivation og ydre motivation. Den indre, det er, hvis du for eksempel er rigtig, rigtig glad for at synge, så når du synger, så bliver du også rigtig glad, når det er. Så det er noget, du godt vil gøre frivilligt. Når det er ydre motivation, så skal du have hjælp til det. Så for eksempel, hvis vi er ude at gå, så kan vi komme og, du er ikke så glad for at gå, og sådan, så kan vi komme og synge en sang, eller snakke, eller alt andet, sådan, så dit humør kommer op. Og hvis alles humør det er meget bedre, end hvis de bare går rundt og er sur, så gør det også hele turen meget federe.